stående på aften. En katastrofe kan ramme Los Angeles. En ukendt forkastning under Los Angeles kan udløse det dyreste jordskælv i USA's historie og komme til at koste 18.000 mennesker livet. Vi prøver alt, hvad vi kan for at få stoppet denne forkastning, og professor arbejder hårdt på det. Nu kommer vi over til professoren Bæk. Goddag, jeg står her med professor Bæk. Kan du fortælle os lidt om din viden? Ja, Los Angeles er den næststørste by i USA, som ligger i det sydvestlige Californien med et indbyggertal på 3,8 millioner. Byen det dækker det største areal af USA's byer, og der kan ligge 4 New York City-byer på det areal, Los Angeles dækker. Er det rigtigt, at Los Angeles skal defineres på 2 måder? Ja, det er rigtigt. Det kan defineres på Los Angeles Country og Orange Country. Og Los Angeles det er Californiens største by, hvor det er USA's næststørste. Og det officielle sprog, de snakker, det er engelsk. Los Angeles det dækker det samme areal som hele Sjælland. Så siger vi tak til professor Bæk, som har talt om det. Nu går vi så over til reporteren Julie, som vil have et interview med Walt Disney. Den berømte forlystelsespark Disneyland, som ligger i Californien, har fået klager over at være så fyldt. Parken er så populær, at alle ønsker at besøge den vidunderlige Disney-verden. Siden Disneyland åbnede den 17. juli 1955, har folk væltet ind over hovedindgangen. Vi har været så heldige at få et interview med ejeren Walt Disney. Hvordan kom du på ideen om at bygge en forlystelsespark? Det hele startede, da jeg besøgte hos Griffith Park. Mens jeg så en ridekarusel, kom jeg på ideen om et sted, hvor voksne og børn kunne gå og have det sjovt sammen. Der gik nogle år for min drøm gik i opfyldelse. Hvordan fandt du på navnet Disneyland? Efter mange besøg på forskellige forlystelsesparker med mine 2 døtre, kom jeg på navnet Disneyland. Parken havde 50 års jubilæum i 2005 til 2006. Havde I forberedt jer meget på den store fest? Ja, det var en fest, som varede i 18 måneder, så det var en masse planlægning, der skulle foretages. Vi foretog nogle større renoveringsprojekter, hvor vi havde dekoreret hele parken med 50 guldmilliører. Det var en kæmpe oplevelse, som jeg aldrig glemte. Tak. Hollywood-skiltet. Skiltet ligger i området Mount Lee, Santa Monica Mountains. Det er 14 meter højt og 110 meter bredt. Første gang skiltet blev bygget, hed det originalt Hollywoodland. Det blev opført i 1923 for at reklamere for et nyt boligområde i bakkerne over Hollywood. Der er blevet lavet meget hærværk på skiltet igennem tiderne.